Hjertelig velkommen til dig, Rasmus. Jeg kender dig jo, som sagt. Jeg har oplevet dig en del oplæg rundt omkring. Du er jo en meget vigtig navn inden for streaming her i Danmark. Jeg ved, du er forsker på Roskilde Universitet inden for Institut for Kommunikation og Humanistisk Videnskab, og du har heldigvis været en del omkring musikbibliotekskonferencer og bibliotekskonferencer i det hele taget. Fortælle omkring det, du ved omkring streaming. Og derfor er det rigtig glædeligt at have dig med i dag. I øvrigt kan jeg også sige, at du var jo også en del af den her Mosbjerre-rapport. Der havde du også en stemme omkring undersøgelsen, der blev frigivet her for nogle år tilbage. Men rigtig hjertelig velkommen til dig, Rasmus. Tak for det. Og tak for den fine præsentation. Jeg deler lige min skærm, så jeg har her. Så I har mulighed for at følge med i mit slideshow undervejs her. Som sagt, så sidder jeg til daglig på Roskilde Universitet og forsker i musikstreaming, og jeg er rigtig glad for at få lov til at komme forbi og prøve at dele noget af det, jeg tænker med jer, men forhåbentlig også få en mulighed for at lytte med på, hvad for nogle gode tanker, der bliver gjort rundt omkring. Det der er planen i dag, jeg har tænkt mig at snakke om, det er sådan lidt en toledet sag. Jeg har tænkt mig at prøve at starte med sådan en indflyvning, der lidt handler om, hvor står vi egentlig henne med musikstreaming, og hvad er det, vi har lært om det over de sidste 10 års tid? Så hvor står musikbranchen henne, og hvad er det for nogle problematikker, vi kan se, der opstår med musik? Og så har jeg tænkt mig netop på baggrund af det der med nogle af de der problematikker, der opstår, når det er, vi har lavet den her overgang til streaming, jamen så kigge lidt nærmere på en af de ting, som handler om kurateringspraksis. Altså hvad er det for en form for musikkuratering, der finder sted på streamingtjenesterne, og hvad er de potentielle fordele, men i høj grad også, hvad er de potentielle slagsider og svagheder ved den måde, som streamingtjenesterne går til at kuratere musik. Så det er ligesom det der er min sådan overordnede plan her. Og det, når vi snakker musikstreaming, så er det de fleste tænker, eller med digitalisering i musikbranchen, det er sådan en kurve som den her, ikke? Det er omsætningen for salg af indspillet musik i Danmark, som faldt markant omkring årtusindskiftet, og så omkring 2011-12, da vi får lanceret streaming, så begynder der gradvis vækst. Vi er stadig ikke på niveau med det, vi har været tidligere, men dog en stabil vækst over de seneste 10 års tid. Det jeg gerne bare lige vil have som sådan en indgangsbøn til det her, det er, at det er kun et lille bitte blik på, hvordan det går med musiklivet. Fordi det her, det er, hvordan går det for pladeselskaberne. Hvis vi er oven i det, helt uvidenskabeligt, jeg må ikke gøre det her som forsker, men jeg gør det alligevel bare her i dag, sætter omsætningen for Koda, altså noget af rettighedsforvaltningen, oven i det her, så kunne vi faktisk fortælle nærmest den modsatte, fortælling, fordi i den selv samme periode, hvor pladeselskabernes omsætning faldt drastisk i starten af 2000'erne, her, der steg Kodas omsætning næsten lige så markant. Og hvis vi oven i det lægger, at live musik måske lige med undtagelse af det seneste års tid, har været i en jævn fremgang også. Vi kan ikke få konkrete tal på det, så derfor har jeg bare sat en pil her. Jamen, så kunne vi faktisk have en snak om, at vi de sidste 20 år har haft en musikbranche, der har haft en sund og jævn vækst. Også selvom der midt i alt det her var en global finanskrise. Så der, hvor der har været en udfordring, det er helt klart været på markedet for indspillet musik. Og som vi alle sammen ved, jamen, så har der været den her bevægelse fra, at CD'en, for kun lidt over 10 år siden, var klart det dominerende, til at vi i dag ser, at det er streaming, altså den røde søjle i det her, der står for langt størstedelen af den indtjening, der er på indspillet musik. Og hvis man har hørt noget om en vinyl revival, som er en sådan game changer i forhold til det her, så er det den lille grønne heroppe på toppen. Og selvom den er vokset eksplosivt over de sidste 10 år, så er det altså ikke det, der kommer til at redde musikernes økonomi eller pladeselskabernes økonomi. Det kan være en væsentlig ting for nogle få, men det er ikke det, der kommer til at ændre det store på markedet. Så det er ligesom, det er den bevægelse, vi alle sammen kender. Noget af det, der måske godt kan komme bag på lidt, fordi vi snakker om det nogle gange på andre måder, det er, at hvad for nogle tjenester folk går til, når det er, de lytter til musik.
Fordi der bliver snakket rigtig meget om Spotify og Apple Music og Deezer og Tidal, men når man spørger folk, hvor det er, de lytter til musik, jamen så er YouTube by far den platform, som flest danskere bruger til at lytte musik på. Det her det er en spørgeskemaundersøgelse lavet af YouGov for Koda og deres nordiske søsterorganisationer. Spotify er ganske rigtigt den største af de der klassiske streamingtjenester, men UC Musik er den næststørste, og så først langt længere nede i billedet efter Facebook og Instagram, som egentlig ikke er musiktjenester, men som alligevel bliver brugt til musik, jamen der finder vi tjenester som Apple Music og Tidal og Deezer og så videre. En ting, de ikke spørger til, det er DR's app, altså streaming via DR's app. Så den ved vi ikke noget om her. Vi ved fra andre undersøgelser, at de angiveligt fylder en del også. Så det er, hvor lytter folk henne. Noget, der også er interessant, det er at kigge på, hvad er det så, de lytter til. Og der lavede jeg for et par år siden en undersøgelse sammen med Sony Music og prøvede at med fuld adgang til deres data at prøve at se, hvad var det folk lyttede til i deres katalog. Og det der viser sig, det er, at der er en ekstrem polarisering af musikmarkedet på streamingtjenesterne. Det vi fandt ud af, da vi dykkede ned i det, i hvordan folk lyttede til de artister, der var tilgængelige globalt set hos Sony Music, det er, at de 1% af kunstnerne, som er mest populære, de står for over 80% af det samlede antal streams på tværs af streamingtjenester. De næste 9%, de står for næsten 18%, og det vil sige, at det, der er tilbage, det er, at 90% af de musikere, der er tilgængelige på streamingtjenesterne, de skal deles om de sidste lidt under 2% af alle streams. Så det vil sige, at der er en utrolig stor polarisering, hvor det er, at dem, der er højst i fødekæden, det er dem, der har langt størstedelen af streamsene, og dem, der er længere nede i fødekæden, de har langt sværere ved at opbygge et stort antal streams. Hvis man putter det ud på en graf, så ser den sådan her ud, grafen. Hvis man har hørt om den lange hale på internettet, altså det her med, at indholdet ude i den lange hale skulle være ekstra relevant i en internettid, og at det, at vi har adgang til alt, skulle være med til at gøre, altså mindske polariseringen, så er det her en ret god reminder om, at det er altså ikke nødvendigvis det, der sker. Det vi kan se, det er, at de mest populære artister, de står for langt størstedelen af streamsene, og når vi så bevæger os ned i halen, så er der utrolig mange artister, der bliver streamet næsten ingenting. Så det er ligesom sådan en dynamik, der er til stede i streaming. Den anden dynamik, der er til stede i streamingen, det er, at vi lytter både til ny musik og til gammel musik, sjovt nok. Og i forhold til musikøkonomien, så betyder det, at den gamle musik, fordi vi får den, der bliver afregnet hver eneste gang, der bliver lyttet til musikken, at den gamle musik, altså det, som er bagkataloget, det får en helt ny rolle, fordi det bliver en væsentlig del, i hvert fald halvdelen af alle afspilninger på streamingtjenesterne, er det, man kalder bagkatalog. Her der bruger jeg pladeselskabernes definition af, hvad et bagkatalog er, og det kommer man til at være allerede efter 18 måneder efter udgivelsen. Så det er ikke sådan nødvendigvis meget gammel musik. Men noget, der ikke er udgivet lige nu og her, står alligevel for over halvdelen af de streams, som brugerne gør. Og det vi kan se, det er, at der er en klar tendens til, at blandt de mest populære artister, jamen der fylder bagkataloget lidt mindre end de nye udgivelser. Men lige så snart vi rykker ud af top 1% af artisterne, jamen så er det bagkataloget, der fylder klart mest af det, som der bliver lyttet til. Så det er en dynamik, der er i det. Hvis vi kigger på, hvordan det fordeler sig mellem danske og internationale artister, så er der også helt klart en tendens til, at jo længere vi bevæger os ud i halen, altså jo længere vi bevæger os væk fra de mest populære artister, jo mere fylder de internationale artister, det vil sige, jo mere presset bliver det danske repertoire i forhold til det her.
Så vi kan se, at de blå og grønne her oppe på toppen, som er de danske artister, de bliver mere og mere marginaliseret, jo længere vi bevæger os ud i halen. Og det forklarer egentlig måske, eller det kan give i hvert fald en mulig forklaringsmodel på det her fænomen. Nemlig, at når vi kigger på salget, altså på omsætningen for salg af indspillet musik i Danmark, så kan man kigge på, at der har været vækst siden 2012. Men man kan også prøve at splitte omsætningen op på dansk og internationalt repertoire. Så viser der sig en interessant tendens, nemlig at den store krise, der ramte omkring årtusindskiftet med piratkopiering osv., det var helt klart det internationale repertoire, der havde den største effekt af den der krise. Deres omsætning gik markant nedad indtil 2011, hvor vi kan se, at det danske repertoire har også en lille nedgang, men slet ikke en lige så markant nedgang i løbet af den der periode. I 2011, der lancerer Spotify Danmark, så begynder væksten ellers for musikmarkedet som helhed, men det vi kan se, det er, at den vækst, den er altså drevet af, at det internationale repertoire, der vokser i omsætning. Vi kan se, at en del år efter, der fortsætter danske repertoire faktisk med at falde i indtjening. Så når der er vækst i musikmarkedet, og pladselskaberne ude at sige, at det går godt, så er det altså fordi, det går godt med at sælge de internationale artister, eller få folk til at streame de internationale artister, ikke nødvendigvis fordi, det går godt for de danske artister. Her de sidste par år, så kan vi se, at så begynder de danske artister også at komme lidt mere på bølgerne, og der begynder at gå lidt opad. Men ikke mere, end at de stadig taber markedsandele i forhold til de internationale artister. Og det her, det er sådan set ikke noget, der er isoleret til Danmark. Det er en tendens, som vi ser på tværs af de globale markeder. Så hvis vi kigger på omsætning, altså musikomsætning for pladeselskaberne i hele verden, jamen så kan vi se, at i 2011, der stod USA for 26% af den samlede musikomsætning i verden. I 2019, står de for 36% af det. Så det, der sker med streaming, det er, at vi får et ægte globalt marked. Vi får et globalt marked, hvor det er, at alle har adgang til hinandens markeder på en helt anden måde, end vi havde tidligere. Hvor man skulle bruge nationale distributører, nationale pladeforretninger, nationale medier til at promovere musikken osv. Nu har vi et ægte globalt musikmarked, og det der sker, når vi får et ægte globalt musikmarked, det er ikke det, som man måske godt intuitivt kunne tro, det troede jeg, at vi ville opleve, at de forskellige nichemarkeder ville klare sig bedre, men tværtimod, at efterhånden, som vi får et mere og mere globaliseret musikmarked, så bliver USA's dominans større og større på det her musikmarked. Og det er for mig at se en bekymrende tendens. Så jeg prøvede at dykke lidt ned i, hvad er det, der kan være potentielle, hvad kan være potentielle forklaringer på det her? Og nogle af forklaringerne kan være, at vi på de nationale markeder har haft en beskyttelse af det nationale repertoire. Ikke, altså, dels igennem den kulturpolitik, som vi kan have, men også i høj grad i kraft af, at de nationale systemer til distribution og de nationale medier, vi bruger til at opdage musikken igennem, er med til at gøre, at man har nogle privilegier som lokal artist. Altså det vil sige, som dansk musiker i Danmark, jamen, så har man den fordel, at hvis folk opdager musik gennem radioen, jamen, så er de dominerende radiostationer i Danmark, det er Danmarks Radios kanaler, og de har en forpligtelse til at fremme ny dansk musik. Hvis man opdager sin musik gennem anmeldelser i musikmagasiner eller i dagspressen, jamen så har man den fordel, at de fleste af det, som at musikmagasiner eller aviser, som danskere læser, jamen det er danske. Hvis man går ned i en pladebutik og køber sin CD, jamen så har vi fordelen af, at det har i langt hen ad vejen været danske kæder, man blev præsenteret i osv. Så der har været nogle fordele ved at være den lokale artist, der har haft en nem adgang til de her ting. Når musikopdagelsen gradvist flytter ud og bliver online, jamen så forsvinder de der privilegier, fordi at Spotify har ikke nogen særlige interesser i at fremme dansk musik. Kun i det omfang, at brugerne får en bedre brugeroplevelse ud af det. Det er det eneste sted, de ligesom har en interesse i.
Så en af forklaringerne kan være det her med, at nogle af de privilegier, som man kunne have som streaming eller dansk musiker i Danmark, de forsvinder. Men en anden forklaring kan være det her med det, som vi kalder, eller som, ja, som jeg kalder datafication af musikken. Altså ideen om, at vi går fra, at musik først og fremmest er en kunstform, der udfolder sig sonisk, til at musik og musiklytning i den grad bliver noget, der er data. Der genererer data, der behandles som data, og som på den måde, hvor, altså at det på den måde bliver sådan, at data er centralt i at forstå, hvordan man anbefaler musik. Og det jeg egentlig godt kunne tænke mig at sige nu her, det er sådan lidt om, hvad er der for nogle potentialer ved datafication i musikken, og hvad er det for nogle udfordringer, som det skaber. Nogle af de potentialer, som bliver skabt med den her datafisering, det er, at det understøtter en diversitet i kulturforum. Hvis man tænker på de der traditionelle mediekanaler og traditionelle måder at opdage musik på, jamen så er det nogle, hvad hedder det, sådan nogle relativt bredspektrede, det vil sige, at de skal ramme ret bredt, og det vil sige, at det, der naturligt fungerer i det, det er relativt mainstream anbefalinger. Det, der er fordelen ved datificeringen, det er, at man kan lave en langt mere personlig, langt mere differentieret musikanbefaling. Det vil sige, at det understøtter diversitet i kulturforbrug. Og det kan vi se. Altså, vi kan se, at musikforbrugerne i dag lytter til meget mere forskellig musik, end de har gjort tidligere. Så gør det, at publikum eller brugerne, de bliver synlige. Det vil sige, at man ved noget om, hvem er det, der lytter til musikken, hvor lytter til musikken, hvordan lytter de til musikken. Og det er noget viden, som kan flyde tilbage til en branche og til nogle musikere, der ellers har haft kæmpestore problemer med at vide, hvem er det egentlig, der lytter til vores musik. Altså, hvem er vores målgruppe? Så er der nogle fordele omkring datafication, som er, at det flugter med den måde, som yngre generationer de bruger medier helt generelt. Det vil sige, at det er individualiseret, det er situationelt, det vil sige, at det afhænger af, hvad er det, altså mediebruget afhænger i høj grad af, hvad det er for en situation, de unge mennesker er i, og så er det socialt. Og det vil sige, at på den måde, så understøtter data i virkeligheden det, man gerne vil, hvis man gerne vil prøve at henvende sig til et yngre mediepublikum. Og så er der nogle fordele i forhold til, at det i hvert fald potentielt kan nedbryde geografiske og sociale barrierer. Altså vi kan se, at der for eksempel kan opstå nogle globale nichemarkeder for noget musik, som ikke har ville kunne, altså som aldrig vil være, som er så nicheorienteret, at det aldrig vil kunne være bæredygtigt på et lille marked som det danske, men som kan henvende sig til et globalt marked, og så finde globale nichepublikummer rundt omkring i hele verden, og så få det til faktisk at være en bæredygtig økonomi. Så det er nogle af de fordele, der er ved dem. Hvis vi kigger på nogle af de udfordringer, som opstår med det her, så er det i høj grad, at den her øgede globale konkurrence om brugernes opmærksomhed. Folk er, altså, brugernes opmærksomhed er flygtig. Det er den ekstra flygtig i de her online-universer. Og det, der sker, det er, at vi hører måske tit den her ideen om, at det er blevet nemmere end nogensinde for danske musikere at komme ud på de internationale markeder. Vi hører succeshistorierne om Mø og Lucas Graham og Volbeat osv. Men det, der også er slagsiden, eller bagsiden af den historie, det er, at det er også blevet nemmere end nogensinde for de internationale artister at komme til Danmark. Og det vil sige, at vi ser en øget konkurrence helt generelt om brugernes opmærksomhed. Så er der en vigtig pointe omkring det her med kuratering og formidling, nemlig at vi flytter det ud fra at være noget, som man gør i en relativt lokal kontekst, og som man kan styre, til at være noget, som man i langt overvejende udlejrer til at være algoritmernes territorie. Det vil sige, at man lader algoritmerne overtage kontrol med, hvad er det, der bliver anbefalet. Og så det vil jeg komme tilbage til lige om lidt, men det betyder, at vi, hvis ikke vi passer på, så kommer der til at være en risiko for, at vi radikalt ændrer, hvad kvalitetskriterierne er, som musik bliver anbefalet ud fra. Men i hvert fald så er der et kontroltab, hvor man giver kontrollen til platformene i den her bevægelse. Og så er der en vigtig løftet pegefinger, som er, at data, selvom vi nogle gange kan snakke om big data og data om alt, så er det vigtigt at holde sig for øje, at data giver en meget begrænset viden.
Det vil sige, at data kan se det, som vi har data på, men det kan ikke se det, som vi ikke har data på. Alt det andet må man gætte sig til. Og en af de ting, som vi ikke har data på streamingtjenesterne, bare lige for at sige det højt nu, det er, at vi har ikke data på, hvor meget vi brugerne bliver rørt af den musik, de lytter til, eller hvor engagerede de lytter. Vi kan se, hvor meget de lytter, vi kan se, hvor ofte de lytter, vi kan se, hvor de lytter, vi kan se, hvor længe de lytter. Men det er alt sammen sådan nogle kvantitative mål på musiklytningen. De kvalitative mål er ikke til stede i det her. Og det betyder, at streamingtjenesterne må approximere, de må simpelthen gætte sig til kvalitative kvalitetsmål ud fra det, de har kvantitative data på. Yes. Så nu vil jeg bevæge mig videre til sådan et case og kigge på, helt specifikt, hvad sker der så med algoritmisk kursering? Det er et eksempel på den her datificering. Vi kan også se datificeringen i alle mulige andre områder. Men det her det er sådan det mest, det mest vidtrækkende eksempel på hvordan datificeringen ligesom får indflydelse i musik. Og det, jeg kunne tænke mig at kigge på, det er at kigge på algoritmisk kursering. Altså, hvordan fungerer Spotify-systemer til at lave personlige anbefalinger? Og det, der er vigtigt at forstå, det er, at, eller det, der er vigtigt spørgsmål at stille, kan man sige, det er spørgsmål, som er, altså for de her algoritmer, hvad vil det så overhovedet sige at give en relevant musikanbefaling? Eller hvad vil musikkvalitet sige for de her algoritmer? Hvordan forstår de, hvad er en kvalitetsanbefaling? Og for at dykke ned i det, så kan man prøve at kigge nærmere på Discover Weekly. Discover Weekly er sådan Spotify's flagskib inden for algoritmisk kuratering. Den er rent algoritmisk, det vil sige, at den er genereret udelukkende af algoritmerne. Og det de gør, det er, at de genererer hver uge en ny Discover Weekly playliste automatisk til alle over 100 millioner brugere, som der er på tjenesten. Så det vil sige, at det foregår i ekstrem stor skala. Det her det er selvfølgelig igen et af de lidt mere radikale eksempler på det, men vi kan se, at algoritmerne har indflydelse også på en lang række af Spotify's andre playlister, ofte i samspil med deres redaktion. Men bare for at holde det enkelt, så er det her det er en playliste, der kun fungerer ud fra algoritmen. Og de tre hovedsystemer, som de bruger til algoritmisk kuratering, det er det, man kalder kollaborativ filtrering, det er natural language processing, og så er det kunstig intelligens eller machine learning, som de bruger til at undersøge musikfilerne. Så kollaborativ filtrering er det, som vi kender fra alle mulige andre internetplatforme. Det er ideen om, at hvis to brugere de har en musiksmag, der minder ret meget om hinanden, så er de gode til at bruge som udgangspunkt til at anbefale nye ting. Så når man går ind på Amazon og vil kigge på en bog, jamen så kan man se en bog, og så vil der stå andre folk, der købte den her bog, de købte også de her bøger. Og det er et fantastisk enkelt eksempel på, hvordan fungerer kollaborativ filtrering. Det er grundlæggende, man kigger på brugernes mønstre, sammenligner dem med andre brugeres mønstre, og så finder man ligheder og bruger det til at anbefale. Men der er nogle svagheder ved at bruge kollaborativ filtrering, og en af de vigtigste svagheder, det er, at det er ret dårligt til at anbefale nye ting. Det holder os fast i sådan nogle filterbobler, hvor vi ligesom får anbefalet det samme igen og igen og igen. Så noget af det, Spotify gerne vil gøre for at prøve at flytte os lidt, det er, at de bruger natural language processing. Natural language processing består i, at de indsamler store mængder data om musik fra nettet. Så det kan være fra musikblogposts, det kan være fra musikmagasiner, det kan være metadata fra databaser, eller det kan være de informationer, som vi giver Spotify, når vi som brugere putter musik på en bestemt playliste. Så hvis jeg putter musik på en playliste og kalder playlisten Guilty Pleasures, så lærer Spotify, at det her det er nok et... De numre, som jeg har puttet på den her playliste, det er numre, som måske kunne være i kategorien Guilty Pleasures. Og det betyder, at hvis man i dag laver sådan et tankeeksperiment, eller laver et lille eksperiment med deres algoritme, så kan man prøve at oprette en ny playliste og kalde den Guilty Pleasures. Så uden at putte noget musik på den, bare se, hvad foreslår algoritmen, at man skal putte på her. Og det, man vil opdage, det er, at der er nok en sandsynlighed for, at den rammer nogle Guilty Pleasures.
Så grundlæggende så bruger de tekst om musik til at prøve at forstå, hvordan kategoriserer brugerne den her musik. Altså, hvad er det for nogle termer, hvad er det for nogle keywords, vi associerer med musikken? Og den sidste ting, det er, at de bruger det, som jeg kalder machine listening, altså de bruger kunstig intelligens til at undersøge filerne og finde musikalske ligheder i filerne. Det kan være alle mulige former for ligheder. De gør både sådan en systematisk maskinlytning, hvor det er, de sætter algoritmer til at udlede, hvad er det for nogle taktart, toneart, tempo og sådan nogle ting, der er i musikken. Men de undersøger også, de bruger også det, man kalder unsupervised machine learning, som er, at man grundlæggende bare sætter computeren til at finde ligheder på filer, musikfilerne, og så ved man ikke, hvad lighederne er. Det kan være alt fra, at der bliver sunget på kinesisk, til at der er distortion guitar, eller til at nummeret er 4 minutter langt. Kunstig intelligens kategoriserer musikken ud fra det. Alle de her forskellige tilgange, det er ligesom kombineret i den måde, som Spotify anbefaler musik ud fra. Så vi har kollaborativ filtrering her, der indgår i det. Natural language processing. Og undersøgelse af musikfilerne. Alt det indgår i det, som de kalder deres recommendations pipeline. Og er med til at danne baggrund for, at man laver Discover Weekly playlisten. Og sender den ud til de enkelte brugere. Det, der så sker, det er, at de enkelte brugere interagerer så med playlisterne, og når de interagerer med playlisterne, altså lytter til musikken, eller skipper på musikken, eller tager en bestemt anbefaling og adder den til deres playliste, jamen så genererer det data tilbage til deres datasystemer. Sådan. Og de her datasystemer, er så med til at blive brugt. Altså det her information om, hvordan vi lytter på det, de er med til at blive brugt til at forme fremtidige anbefalinger. Så grundlæggende så er brugernes interaktioner med det her, de er med til ligesom at gøre algoritmerne bedre på sigt. Til at starte med, så tænker jeg, der må være noget galt i de her algoritmer, siden at vi kan få de her skævheder. Hvis vi ikke får anbefalet dansk musik i Danmark, når vi er danske artister, altså hvis vi ikke lytter til særlig meget, så kan det da være, fordi algoritmen simpelthen ikke er god til at forstå dansk musik, tænkte jeg. Så det satte jeg mig for at prøve at lave et forskningsprojekt, hvor jeg prøvede at undersøge det. Og en af de ting, jeg gjorde, det var, at jeg indsamlede en hulens bunke data på, hvordan Spotify ser ligheder mellem artister. Hvordan arbejder Spotify's algoritmer med at forstå ligheden imellem forskellige musikere. Så jeg indsamlede data for alle de artister, der havde været på på Billboard's top 100 liste. Og så indsamlede jeg data om, hvem så Spotify som lignende artister, hvem kategoriserede Spotify's algoritmer som lignende artister, og hvem var lignende artister til de lignende artister. Så jeg brugte det her funktion omkring similar artists til ligesom at indsamle data på, hvad Spotify kategoriserede som artister, der var lige hinanden. Og så brugte jeg sådan et netværksvisualiseringsværktøj til at prøve at skabe et kort over det. Og det kort, det ser sådan her ud. Der er 12.000 artister, eller lidt over 12.000 artister, og der er, 138.000 relationer imellem de her artister repræsenteret på det her kort. Hver lille sort prik er en artist, og hver grå streg er en forbindelse mellem. Og så prøvede jeg at farvekode det efter genre, for jeg tænkte, måske er der et eller andet i den måde, de kategoriserer genre på, som gør, at de ikke forstår musik så godt. Så jeg kategoriserede det efter hovedgenre. Spotify opererer med næsten 5.000 forskellige genrer. Så jeg opererede med hovedgenre. Jeg kategoriserede det efter pop, rock, metal, jazz, country osv. Og det jeg fandt ud af, det var, at den turkise herinde i midten af kortet, det er popmusik. Det lille af, der er lidt længere ud mod venstre herude, det er rockmusik. Så har vi, jazzmusikken, som ligger sådan tæt relateret til rockmusikken, vi har metalmusik, vi har country, vi har den grønne er
er hiphop, og så har vi heroppe i højre hjørne, øverste højre hjørne, der har vi noget gult, det er latin. Så egentlig, så giver, når jeg sidder og tænker på relationen imellem genre, så giver det ret god mening. Poppen, der ligesom er det centrale, hiphoppen og rocken, der er relativt tæt på det, metal, jazz og country, som alle sammen ligger som sådan nogle relateret til rocken, men lidt længere væk fra mainstreamen. Og selv de steder, hvor der er nogle ting, der stikker lidt af, hvorfor er der for eksempel noget hiphop og noget rock her, der stikker lidt af fra alt det andet? Jamen så viser det sig at være kristen rock og kristen hiphop, der placerer sig hernede i nærheden af hinanden. Heroppe der er også noget turkis og noget grøn, altså noget pop og noget rock, lidt længere væk end latin, men det viser sig at være latinamerikanske popmusikere og latinamerikanske hiphoppere. Og der er en stor klump af turkis herude, altså en stor klump af pop, der placerer sig langt væk fra alt det andet. Det viser sig at være K-pop. Så alt i alt så giver det faktisk virkelig som om Spotify faktisk er rigtig, rigtig fint styr på relationen imellem forskellige genrer, og kan bruge det som anbefaling. Og det er måske forklaringen på, at rigtig mange er glade for de anbefalinger, de får fra Spotify's Discover Weekly. Men der er også nogle udfordringer ved det her, og en af de udfordringer, der opstår ved det, er lige præcis, når man skal anbefale dansk musik. Jeg prøvede at lave den samme øvelse med dansk musik, altså tage alle de artister, der har været på den danske top 100 samme år, det er 2019, og så, der er både danske artister og internationale artister. Se, hvad var deres lignende artister, og de lignende artister til de lignende artister. Og igen farve det efter genre, og så det kom der det her kort ud af. Igen ser vi, at poppen, det turkise, er rimelig centralt herinde. Der er lidt mindre country, den orange her, den fylder næsten ingenting. Til gengæld så dukker der noget elektronika op herude, som fylder en del. Men ellers er det hiphop tæt placeret på pop. Der er noget rock tæt placeret på poppen også, så er der noget mere jazz og metal i den danske. Men ellers så minder det egentlig ret meget om det mønster, som var for den internationale. På nær, at der opstår sådan en multifarvet ø herude. Og da jeg zoomede ind på den ø, så fik jeg noget af forklaringen på, hvorfor jeg nogle gange synes, at det virker som om Spotify bare kategoriserede dansk musik som en genre. Fordi den her ø, det er den, jeg har zoomet ind på nu, der er hovedgenrerne igen repræsenteret. Der er pop, der er rock, der er hiphop. Men det, der er fælles for dem, der er her, det er, at det er danske musikere. Og det er faktisk sådan, at det er stort set alle de danske musikere, der er placeret her. Alt fra Birthe Kjær er placeret lige heroppe, til Lucas Graham er placeret her, til Suspekt, der er placeret her, bliver altså kategoriseret som værende ultra tæt på hinanden, alt sammen placeret over i den her lille bitte ø herover, og langt, langt væk fra deres genremæssige artsfælder, havde han sagt, på det internationale marked. Så det fortæller mig, det er, at de her algoritmer, de tager nogle af de dynamikker, der er i markedet i forvejen, nemlig en ret stor polarisering mellem det internationale marked, altså mellem amerikanske og engelske artister, og så danske artister, altså mere perifære musikmarkeder. Og så forstærker de sådan set det. Altså de reproducerer og forstærker det mønster, der er i musikmarkedet i forvejen, og i den måde, som vi forstår og bruger musik på i forvejen. Et andet sted, vi kan se det er i deres forståelse af det, som man kalder, det, som de kalder genres and moods. Og når man kigger ind på deres interface, så kan man se, det er det, der ligesom fylder ret meget i måden, de kuraterer musik på. Det er, at de sidestiller situationel lytning, altså forskellige lyttesituationer, sidestiller det med musikgenre. Og det giver sådan et indikation på, det er, at for Spotify, i de data, de får tilbage på, hvad er god lytning, hvad er relevante musikanbefalinger, der betyder det lige så meget, at man kan bruge musikken som et lydtapet til de aktiviteter, man laver, som det gør, om det er kategoriseret efter bestemte genre. Det vil sige, betydningen af musikalske genre er stille og roligt på vej ned til fordel for bestemte lytteaktiviteter. Altså vi ser, at vi har party, vi har workout, vi har cooking and dining osv. Fokus, som ligestillet med de forskellige musikalske genre. Og det her, det er en prioritet, der fylder ret meget for Spotify i øjeblikket.
Det er noget, der har været forberedt i lang tid. Allerede tilbage i 2014, der en af deres chefudviklere havde en blogpost, hvor han snakkede om det, han kaldte The Zero Button Interface. Altså en ambition om, ud fra data om, hvor er brugerne henne, hvad laver de, er de i bevægelse osv., at kunne forudsige, hvad for noget musik de gerne vil lytte til, og så bare give dem anbefalinger, der er baseret på det. Allerede kort tid efter, så lancerede de løbeplaylister, der netop brugte informationer fra smartphonen omkring bevægelsessensorerne i smartphonen, som kunne fortælle om, hvor hurtigt man løb, så de kunne lave deres løbeplaylister, så de var i det tempo, som man løb, altså i et BPM, der matchede det tempo, som man løb i. Hvis man har fulgt lidt med i debatten her de sidste par dage, jamen så har der i sidste uge været et ramaskrig over et patent, de har fået lavet, hvor de lytter med på, eller hvor de vil prøve at udvikle teknologien til at kunne lytte med på baggrundsstøjen der, hvor man er, sådan så de kan bruge informationer om, hvad for en tone snakker vi med, og hvad er baggrundslydende det sted, hvor vi lytter til musik, sådan så de kan bruge det til at fastslå, om vi er på arbejde, eller om vi er i fitnesscenter, eller på en café, eller hvad vi er, så de kan give musikanbefaling, der minder om det. Og alt det her går i retning af det ægte Zero Button Interface, som sådan set allerede står i mange hjem rundt omkring, nemlig de her smart speakers. Så de er allerede på vej i retning af en radikalt anderledes forståelse af, hvad er en relevant musikanbefaling, som er en relevant musikanbefaling for mange af os, vil måske være noget, som har potentialet for at røre den, som man anbefaler musikken til. Men det, som databaserede anbefalinger for Spotify og andre streamingtjenester går i retning af, det er en relevant musikanbefaling. Det er en musikanbefaling, som understøtter den her form for situationel lytning, hvor det er, at den ligesom kan fungere som et lydtapet til den situation, vi nu engang er i. Og en relevant musikanbefaling for Spotify er baseret på data om, hvordan bruger folk musik i forvejen. Og når vi kombinerer de to ting, så kommer vi til at bevæge os i retning af en kvantitativ forståelse af, hvad er musikkvalitet. Og vi går i retning af en situation, hvor det er, at vi risikerer, at vi reproducerer og forstærker nogle af de uligheder, som er allerede i vores musikmarked. Nu snakkede jeg om det der med den nationale forskel lige før. Men vi kunne lige så godt have kigget på skævheder omkring køn i anbefaling. Der er fine data, der viser, at der er en skævhed i forhold til, hvad det er for noget musik, vi lytter til. Kvinder er klart underrepræsenteret i, hvad det er, vi lytter til. Og det, vi kan se, hvis vi kigger på de data omkring, hvordan Spotify anbefaler musik, det er, at algoritmerne ikke gør det bedre. Tværtimod, når Discover Weekly laver en algoritmisk anbefaling, så ikke bare reproducerer de den skævhed, der er i lytningen af kvindelige artister, de forstærker faktisk den skævhed i forhold til i forhold til lytningen af kvindelige artister. Og det vil sige, at når vi arbejder med de her algoritmer, så vil der være en vigtig tendens i det, som går i retning af, at vi bliver simpelthen nødt til at stille spørgsmålstegn ved at være bevidst om, at når vi gerne vil have de personlige anbefalinger, jamen så går vi også på køb med det, som har været kvalitetskriterier. Og forståelser af fairness i kurateringen og udfordrer det i de her algoritmer. Yes. Det var min tsunami af ord som en indflyvning til dagens tema. Hvis der er nogen sådan spørgsmål kort her til slut, så tænker jeg, at vi kan tage dem, og ellers så er der mulighed for at fylde op senere. Tusind tak til dig, Rasmus. Det var utroligt spændende at høre dit oplæg omkring streaming.